I Falck Safety Services uddanner vi blandt andet kursister, så de kan leve op til de sikkerhedskrav, der er gældende inden for on- og offshore-industrien. For uden at opfylde de lovmæssige krav, har vores uddannelse det klare mål at gøre kursisten tryg og fortrolig med det udstyr og de procedurer, der skal bruges, hvis noget går galt, f.eks. under transport til og fra arbejdspladsen. De moderne arbejdspladser kræver netop meget ofte atypisk transportmiddel, som helikopter er. Det betyder også, at vi har lige pludselig personellet, der skal rejse over en vis periode over vandet, og de skal være klædt til at kunne faktisk håndtere en nødsituation. Vores uddannelse er tilrettelagt således, at al teoretisk uddannelse også afprøves i praksis, så nødprocedurer og lignende sidder på ryggraden. Praktisk afvikling af de ting, som de kender i teorien, giver en fantastisk forspring. Det betyder, at når de har prøvet det en gang, anden gang og tredje gang, de forskellige ting, så går de faktisk rige på oplevelser herfra, men også rigtig godt klædt på de professionelle kompetencer, fordi de har prøvet nærmest alt. Den slags kan man ikke undervise teoretisk i. Det skal simpelthen prøves. Man kan høre meget om, hvordan det skal virke, men det sidder i hvert fald ikke, før man har prøvet det. Det er helt sikkert. I Falck Safety Services underviser vi også kursister i førstehjælp. Det er jo vigtigt mange steder at kunne førstehjælp. Ikke kun, når man er ude på en platform eller en rig. Der kan jo ske ting overalt. De specielle forhold, som gør sig gældende i on- og offshore-industrien, betyder, at det er yderst vigtigt, at alle kan førstehjælp og er klar til at springe til, hvis det uventede pludselig opstår. Det, at man kan samarbejde på en ensartet måde, er utrolig vigtigt, specielt i situationen, hvor man er langt væk fra de almindelige redningsressourcer, og lige pludselig skal man forvandles fra en helt almindelig medarbejder til lige pludselig en redder, livbådskaptajn eller evakuere sig fra en helikopter. Så fællesforstand, ensartet, giver fantastiske mulighed for hele gruppen at opleve det på den samme niveau for alle sammen. Det er jo vigtigt, at kollegerne også har den uddannelse. Hvis jeg skal kunne hjælpe dem, så forventer jeg også, at de kan hjælpe mig. Det er jo sådan en viden, som ligger afsted om bagved og er klar til at blive hævet frem, hvis der skulle blive brug for den. I Falck er vi slet ikke i tvivl om, at en kompetent og grundig sikkerhedsuddannelse er basis for, at vores kursister føler sig trygge i hverdagen. Altså at træne den både teoretisk og praktisk, skal give til sidst trygheden. Trygheden er faktisk det, som sikrer, at personalet kan arbejde faktisk fokuseret på arbejdspladsen og på de arbejdsopgaver, det er forpligtet til. Falck Safety Services tilbyder sikkerhedskurser til on- og offshore-industrien på vores centre over hele verden.